Goddag, velkommen indenfor i det mobile studie, som i dagens anledning kravler indenfor i speakerboksen på Brøndby Stadion. Ja, det er nemlig rigtigt. Hvor jeg nemlig har speakeren Søren Rebbe med mig. Søren Rebbe, kendt fra Søren og Mette på P4, radioprogram om søndagen, fra utallige Rebbes vikarservice, fra liveudsendelser fra Tønderfestivalen, og så ikke mindst som speaker på Brøndby Stadion. Velkommen Søren, tak fordi du gad at være med. Jamen, det er en fornøjelse, Jacob. Dejligt at høre. Kan du ikke lige starte med at fortælle, hvad laver en stadionspeaker, ud over sådan det mest åbenlyse? Jamen, det åbenlyse er jo selvfølgelig det, som ligger 13 minutter før kampstart. Er det jo det? Det er et magisk tidspunkt. Altså, nu sidder vi her jo 2 timer før. Ja, det må man sige. Der er ikke kommet en sjæl endnu, og der bliver udsolgt her mod Midtjylland senere. Men det handler meget om at være klar til at levere en meget sådan skemalagt åbning. Man siger goddag og hjertelig velkommen på Brøndby Stadion. Og så kan der være forskellige beskeder, der skal gives. Der skal også lige sige noget ordensreglement. Der kan være nogle konkurrencer, der kan være nogen, der skal hyldes. Og så kommer der jo fødselsdag og noget. Hvad som helst, ikke? Og så kommer der den her klassiske, vi starter med hjemmeholdet, og så skynder man sig at læse hjemmeholdet op. Selvfølgelig. Og så kommer så det store klimaks. I Brøndby er det altså sådan cirka 8 minutter før kick-off, at de 11 startende Brøndby-spillere bliver råbt til forhåbentlig til sejr. I øjeblikket går det jo godt, ikke? Åh, det må man sige. Og bænken, og så er der ellers en særlig Brøndby-sang, og så kommer det, der hedder Heartbeat, hvor den står du-du, du-du, ja, du-du. Og så ned fra spillertunnelen bliver der sagt, kør jump. Og så kører den ikoniske Van Halen-sang jump, så kommer spillerne. Og når de har sagt goddag, og jump klinger ud, så siger jeg, kampens dommer er, medmindre der er blomster, til Vildtjek, fordi han er blevet månedens spiller, eller til damerne, fordi de har vundet pokalen, eller hvad det nu kan være. Så tager vi lige igen og taler lidt om dommerne. Vi siger matter, the match sponsor, kamp sponsor, maskot og god kamp, og så går kampen i gang. Og så er det jo bare til fodbold. Og altså, jeg har en vag fornemmelse af, at du jo faktisk også er Brøndby-fan. Kan det passe? Ja, og jeg har tænkt på, at jeg tror ikke, at vi kunne bestride job. Jeg tror simpelthen ikke, jeg havde lyst til at være stadionspeaker for en klub, som jeg ikke holder. Man skal trods alt også føle lidt for det. Jamen, vi sidder her, og vi går jo fuldstændig amok. Det er jo fuldstændig, som vi sidder derhjemme nærmest. Det kaster og som halsen på hinanden, ikke? Og oplever det der vildskab, og, fordi vi er fodboldfans. Det er Brøndby-fans, der er her. Det er frivillige Brøndby, og det er et lille sluttet kreds, som er på lønningslisten. Og der er bare et fællesskab. Og det handler om, at vi holder med Brøndby. Så der er ikke noget, der hedder no cheering in the speaker box? Det er der bestemt ikke noget, der hedder tværtimod. Nogle gange kan vi simpelthen sige, at nu skal vi lige holde. Fordi pludselig er der også en, der får en advarsel, uden vi opdager det, fordi vi alle sammen ligger og råder på gulvet i begejstring. Så, fordi det er også et stykke præcist arbejde, ikke? Og det er klart, at når kampen er gået i gang, så handler det om at ja, selvfølgelig spike udvisninger og gule kort osv., udskiftninger og så frem for alt målene. Ja, det er der jo trods alt en del af. Det har aldrig været sjovere. Altså, nu, ikke de sidste 13 år i hvert fald. Hvad nu hvis de ringer ud fra Tænkbjerg? Kunne du så overleve? Ja, i Brøndshøj? Ja. Jamen altså, jeg tror heller ikke, der vil være en interessekonflikt. Jeg tror, man fra Brøndby side ville se med milde øjne på, at jeg eventuelt kunne gæsteoptræde ude på Tænkbjerg Ground. Det vil jeg meget gerne. Det er jo sådan det private, lokale hjertebar, ja, fordi jeg bor der. Ja. Du ser alle hjemmekampe jo, naturligt nok. Ja. Herude. Hvorfor er det de blågule, de fører ligaen? Jeg tror, det handler om, at de har fundet denne her mesterskabsformel, som man ikke kan købe for penge, som man heller ikke sådan for alvor kan fremelske. Det er bare, det går Brøndbys vej. Stolpe ind på en masse parametre, men det er jo kun en lille bit del af sandheden. Sandheden hedder Alexander Zorniger, tror jeg, i allerhøjeste grad. Og så tror jeg faktisk, at de to mænd, vi kan sætte ind fra bænken i år, i forhold til sidste år, og forstærke holdet, eller gøre det anderledes, og i hvert fald gøre det måske ligefrem bedre, det synes jeg ikke, vi havde sidste år. Det har vi i år. Mm. Så vi har spillere siddende på bænken, der lige så godt kunne starte inden. Og for mig er det jo en gammel sandhed, at mesterskaber vinder du i virkeligheden fra bænken. Hvad har du at skyde med? Brøndby har så også været forskånet for skader. Brøndby vinder mesterskabet med hvad? 17 spillere? Ja, det er noget af den stil, ikke? Ja. Og det er selvfølgelig også helt enestående. Og så kan man bare sige, så er der kommet den der vindermentalitet. Hvad? Kom vi bagud 2-0? Jamen, så skal vi jo bare lave 3. Ja. Og det er nej, altså, det kan man ikke købe for penge. Det kan du ikke købe for penge, og det er og man ser det også i de store internationale ligaer, at det skal fungere. Altså, da Chelsea blev mester sidste år, jamen, der var det også bare hele tiden. De vandt nogle gange med 1, nogle gange spillede ikke ud af brættet, men i hvert fald ikke toneangivende, og alligevel stod de med 3 point. Ja. Og blev ved og ved og vinde, og til sidst kan man simpelthen ikke se sig selv tabe en fodboldkamp. Og så vinder man mesterskabet. Er der nogle spillere, der har imponeret dig mere end andre? Tipling har imponeret mig meget. Jeg synes, det er en perle af en type. Altså, vi joker med, at
at Tiblin jo både er forsvar, midtbane og angriber i løbet af en fodboldkamp. Han er en arbejdsom, men også en fantastisk type, ikke? Men han er arbejdsom, løbestærk, men jo også skinnerne talentfuld, ikke? Altså, han har hele pakken. I hele taget er der mange, der imponerer mig. Jeg er meget begejstret for vores kaptajn, Johan Larsson, som jeg synes er en ægte kaptajn. Christian Nørgaard er jo, hvis vi kan beholde ham et år mere, er det jo bare en bonus. Han er en virkelig, virkelig dygtig ung spiller. Mukhtar er Mukhtar. Og så må jeg så sige, at altså, Kamil Wilczek, at han finder målnæsen på det her tidspunkt. Det er en rimelig forsvar, han er i. Ja, jeg må sige, at jeg vil gerne se den polske spiller, der tager pladsen fra Wilczek i den trup, der skal til VM. Som ikke lige hedder Lewandowski. Ja, som ikke bevares. Men jeg synes nu, han har spillet, han burde have spillet sig på holdet. Det kan være, at de har nogen, jeg ikke kender. Men under andre omstændigheder, Wilczek, altså se dog et forår. Altså. Ja, der er målnæs. Den fungerer altså. Det er helt uhørt.